Husk nu gutter, at inde på casinoholdet.com, der har vi altså to rigtig lækre deals. Den ene det er CampoBet, og den anden er Bettina. Begge to er no sticky. Det vil sige, inden jeres bonuspenge begynder at blive spillet, der kan I faktisk stoppe indbetalingsbonusen, hvis I rammer stort og trække alle pengene ud. Det er en kæmpe fordel. Så tjek det ud inde på casinoholdet.com. Og husk, spil ansvarligt. Ingen Rufus. Pas på selv gutter, ikke? Pas på jeres penge. Ellers nyd videoen. Let's go! Nu tager vi come on, you know? Okay, vi er i gang. Kom nu, Danmark. Hvor fuck er det hen, Bunda? Hvor er det hen? White dress. Hvad er det for noget? Kan jeg ikke til. Har du noget for Campo? Det har jeg ikke, Rask. Det har jeg ikke, bro. Desværre. Ikke nu. Man kan sige, den eneste fordel, der er ved at ikke have brugt alle pengene, der er, at vi ikke går fuldkommen minus, you know? Okay, tager en re. Men altså, vi står ikke fået nogen fucking... Det gælder om for gaver her, ikke? Ja, vi har ikke fået nogen gode. Vi har ikke fået nogen gaver nu. Findes det overhovedet, hvis først? Altså, i princippet skal vi bare op på 5k. I princippet skal vi bare op på 5k. For det var det, jeg startede på i dag. Der var penge i sådan. Man kan godt se, at det går lidt langsomt, ikke? Det var ikke det, den her, hva'? Åh, nej, der er sådan noget lort. Ja, det er lidt lort, ikke? Men du kommer med juletræerne, der sko. Okay. Og så en kæmpe gave. Jeg tror, den bare en stor gave, så. Damn. Spændende. Ja, Vilde Dan. Det er fordi, at jeg ville købe bonusser ned til 0 kroner, men der var... Okay, fint. Der var mega mange problemer. Fint start. Er det ikke lang tid siden, du har set den? Okay, lyserød rammer. Høj X. Okay. Hvor laver det? Ja. Det skal jeg nok på, Og så bare mave. Du kan bare komme re her. Dum den teaser på Reen, man. Der laver den. Er det ikke rigtigt? Vi skal bare snakke sammen. Det er det. Okay, ja, bare okay, fint nok. Ja. Okay, hjerter, bare tryk. Hjerter! Okay, godt tænkt. Ej, hvor er det ærgerligt. Det er lige faktisk, at der hjerter der. Ja, heldig. Husk nu, drenge og piger derude, vi streamer live på Twitch næsten hver eneste fucking dag. Det eneste, I skal gøre, det er, at I skal være en del af vores community. I kan se, hvor fucking varme folk er. Tryk på linket direkte hernede, så I kan se os live. Ellers, let's go! Hvad så, Sekos? Vi er fuldt friske, bro. Fuldt friske. Og vi skal bare have... Ja, dum, man. Fuld hjerter, kæmpe på. Så er vi i gang. Ja. Tag en 100 x-bombe, ikke? Så. Så vi vil gerne have en 1000 x, så det kan være lækkert. Minimum. Hvad gik galt? Oh my god, noget lort. Ja. Det er ikke den bedste run, men 40x, det er ikke lige frem, fordi det er det aller... Jeg tør ikke engang spørge, hvad for nogle damer det var, der kom. Var det gratis, eller er der nogen, der har betalt, eller hvad? Og så Spike? Nej, vi får ikke det der. Nej, okay, du kan ikke forvente, den bare rammer sådan der nu. Men jeg skal have uvær, det skal jeg mene. Ja, ikke? Ja. Det tager. Jeg bare holder den kørende. Okay. Okay, J på hende. Nej. Okay. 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 Hvordan vandrer vi en fejl? Det kan du lige fortælle, bro. Det er Sekos, der ved det. Du må godt sende linket i chatten, hvis du har det. Ej, nej, vent lidt. Det er QJ, kom på etter. Okay.
Nej, det var udlandsk casino, ikke? Okay, hvad sker der her? Ja. Nej. Ja, det var 500k, men det var fordi, det var det ikke et $50 bet eller sådan noget, han spillede ind med fejl, så fik han fullscreen, ikke? Okay. Har vi? Ej, vi har kun lidt spil. Ja, CSGO 500 her. Ja, vi skal bruge nogle hits. Alvorligt. Okay. Ja. Vi er faktisk videre her. Okay. Ja, tak. Hvad er det, hvor meget vi? Vi har ikke et spin tilbage, bro. Kom nu. Ja, det sidste spin jo. Thomas. Okay, godt hit det der. Ja. Ja, det er rigtigt. Kom nu. Og vi er videre igen. Vi er videre igen. Er vi ikke? Vores spil til. Fint. Drop lige de der 2 spilsnuder, mand. Okay, vi har tårnet der, det er fint nok. Ja. Okay. Nej, ærgerligt, mand. Men fint. Virker heller ikke. Ja, tak, mand. Kom nu det. Kom ind der. Er det ikke rigtig, Blok Jørgensen? Var det ikke den der puttede hus på 1 og 2, eller? Nej, det er det, hvor den der blev ready, mand. Ja. Så hvor Bodega spiller mig, så gambling. Det er genialt, hva'? Jeg er bare videre. Ej, fuck ja. Man skal bare sætte hele lortet, mand. Ja. Jeg er videre. Her! Jeg er videre. Her, din fucking... Okay, Thor. Nej. Fuck, mand. Og så er det bøsse. Ja. Thor. Det er nederen, når den bare sætter på den samme fucking række, mand. Nej, den laver den ikke kost. Ja. Oh my god. Hvor er det skørt, bro. Det er også fucked at sige login. Altså. Okay, den kører bare videre der. Ja, den er kold. Den er iskold. Den er iskold. Videre. Jeg skal bare huske hele vejen. Tak for rated, dreng. Jeg håber ikke, I sidder på Come On, ligesom jeg sidder på. Fucking klamt, mand. Jeg håber ikke, I sidder og gamblede på Come On, fordi så har I da faktisk brugt 35 timer på det her lort. Tak for rated. Skriver, har du fået en ny... Er du kommet helt ind på Come On? Jeg ved ikke, om jeg er kommet helt ind. Nej, det virker bestemt ikke fint, bro. Det gør det kraftigt, men. Jeg rammer ikke en skid på. Det ved jeg ikke, bro. Jeg ved ikke, om vi rammer profit. Vi finder forhåbentlig ud af det. Det, altså, det burde bare køre ordentligt, you know. Og så svampen. Så kan jeg... Så du kamp i går? Jeg er Rødder. Jeg så det med Niklas. Ham der med på Discorden. Det var en fantastisk kamp. Det gik skide godt. Ja, lige ham der Sætkov er lige dartet til Odense også. Ja. Så er det ham den anden, var han dartet også. Så stikker jeg bare ud. Sap, Johan, Iskild og Mærs, tak for follow. Det var til. Kamperbet var ikke bedre, var den ikke det? Var Kamperbet også slået eller hvad? Okay, vi skal bruge noget ekstra. Det er orden, RC. Det er orden, mate. Oliver, tak for follow. Gik I overhovedet profit egentlig? Og så vandglas. Okay, bare 1000 ekstra op og et hit. Det kan jeg ikke, Louis, mand. Det kan jeg ikke på grund af copyright. Hvad så, John? 2 går minus, gik I. Er det det, Dark? Derfor? Du er back, bro. Jeg så lige, du streamede. Du havde bare lige 10 min. Det er løgn. Du streamer lang tid. Damon er tilbage på grinden. Huge. Og bro, jeg så, du var blevet helt... Fuck, man. Hvorfor åbner den ikke dem alle sammen? Jeg så, du var blevet helt skinny. Det er i forhold til vores VODs og sådan noget, bro. Hvis det er, at vi spiller musik samtidig, så kan vi ikke udgive VOD'en, så er der ikke lyd på. Og så kan vi bruge den til YouTube. Ja. Gangster John, tak for det. Hå? Det får et hit, mand. Ja, hvis du får et der, ikke tak. Tag det der. Jeg er ikke smart der. Fik det der.
Glad 5'er, det er også godt. Mm. Ja, og lægerne er lækker. Der er ikke noget der. Vi kan bare komme til vejen. Oh my god, man. Det er ikke ægte, det der. Det kan det ikke være. Hvad vandt vi? Jeg tror, jeg skal. Det kan man nok, Louis. Jeg har prøvet at undersøge det, men jeg kunne ikke få det til at virke. Heller ikke dengang, vi var oppe. Fuck os det. Okay. Okay, vi gør den. Kom nu lidt, mand. Ej, fucking her var luksus. Ja, men vi gør den. Godt. Kan du spise Oreos hurtigt selv? Kom bare hen. Eller minus kong. Bare sving her. Ja, vi lægger den. Det ved vi lige om, det ved vi snart. Forhåbentlig, bro. Forhåbentlig. Den flyver skildpadder. Velkommen tilbage. Bare kom på chipdressing. Ej. Jeg bare lade være. Hvad? Hvorfor er det sådan en lortetomble? Okay. Okay, godt tænkt. Grøn. Chipdressing. Ja, okay. Ja, tak. Løft tung. Det er fint, det der. Nej, det er bare fint, løft igen. Er det godt nok? Cool, tak for follow. Har du det der godt? Det har jeg, bro. Jeg har lige været sammen med min mor, min far og min søster. Vi var ude at spise. Jeg er nødt til at spise. Og så tog vi i biografen bagefter, så Gladiator, så det var hyggeligt. Ren hygge. Okay, kom hit. Ja, kan vi ikke få et hit mere? Ja, Lille? lidt dårligt. Jo. Det er ja, fint. det er godt tænkt. Så det var hygge. Ja, det var fucking dejligt. Jeg valgte bare. Vi skal bare have nogle pumkroner hele vejen. Bum. 377. Tager det. Og film god. Det er en god film. Jeg har set den 2 gange nu, så det er fantastisk. Ja, det er rigtigt. Det er rigtig god. Det er rigtigt. Det er altid god stemning, når man er sammen med familien. Forhåbentlig. Forhåbentlig. Hvad er det, vi skal have med herfra? Vi skal det med. Har du fået maximum? Jeg har fået 4. Vi skal have det med, mange af dem, og så skal de stackes op. Jeg kan også se, det er lortebonus. Det går ikke så godt. Nej, det går ikke godt. Det går faktisk rigtig dårligt. Det går next level dårligt, bro. Vi venter, du får en re. Det har jeg aldrig set. Men sådan ikke. Jeg tror aldrig, jeg har set en re på den her. Og vel i hovedet. Re er en myte. Jeg har set en. Jeg har set en få den en gang. Nej, det skal gå ned, jo. Hvor er det toxic, man. Altså, bro, jeg har jo også gamblet 3 år, skal du huske på, ikke? Var det sidste spil? Nej, det var det ikke. Jeg tror det ikke. Det kan ikke noget. Kommer der. Fuck! Hvornår kan jeg få lov til at få en fucking, altså få en pære hos mig, mand? Jeg tror faktisk, det max, du har lige nu, det er 30 x. Kom bare. Der er saucer nu, altså. Hvad er det, vi skal op på? Hvor meget var det, vi skal op på? 5 løg, eller hvad? Hvor meget skal du op på? Altså, 6,8, ikke? Gerne. Okay, men så tager vi. Hvad så med sådan? Det har vi, bro. Det har vi. Kom bare, ja. Orange. Ja, der mangler du sgu. Hvor har du fået maximum inden? Jeg har fået maximum på Sugar Rush, Hot Fiesta, Gates. Hvor fuck er det ellers? Hvor med 4 maximum? Både drenge. Hvor fanden er det andet maximum her? Jeg kan ikke engang huske det. Gør det. Gør det for content. Jeg er enig. Ej, Fruit Party. Rigtigt. Fruit Party. Fjernerne, værsgo. Godt med et loyal seer der, men der lige redder mig. Hvad så, Miu? Feature spins der også varme. Okay. Var det ærgerligt, vi ikke havde fået en wheel der, var, bro? Det er bare for sent at få det der. Har vi ikke spidst tilbage, eller? Tak så, har jeg tilbage. Ej, hvor er det ærgerligt. Nej, hvorfor det ikke det der? Ja, men det er vigtigt, vi vil have reddet lidt. Ej, det kunne have været kæmpe, det der, hvis det tager et ord i højre side. Vi tager det, vi tager det. En ud af 100. 1 ud af 100.000. Det er jo helt skørt. Det er jo helt crazy, jo.
er virkelig vildt. Altså, så man forstår godt folk, der game like forever, du ved aldrig har fået det, ikke? Du ved godt, hvad vi skal her, det ikke? Nej. Okay, det er ligesom Five Lives, bro. Men jeg tager lidt som det kommer, ikke? Okay! Okay, let's go! Okay, fucking re. Det kan vi godt lide, når det er 10 spil. Like, tak for follow. Du skal bare hits. Nej! Okay. Hvad fuck? Ølglas spritter. Nej, så hitter man det lort. Hvad fuck? Ja, vi skulle have haft øl med. Hvem er osten i kortet? Det er min ven, Niklas. Sygt at lave den der på mig. Nej, hvor sygt. Det er fordi, du ikke kender maskinen, jo. Ja, det er det. Altså, imagine, vi får en re, bro, ikke engang. Dropper her også en mere. Ja, hvis den dropper en re til, så er det noget helt galt. Må du godt droppe så mange scatters? Kan vi få et hit? For helvede. Ikke alle de der fucking scatters, man, hele tiden. Okay. Bro. Hvad er det for et mærkeligt? Så rammer den ikke. Godt, den er det. Hvad fuck er det her? Smagte ølglas spritter. Den var. Det her, det er det mest mærkeligste script, den... Oh my god. Kom. Hvad fuck er det for noget mærkeligt noget, mand? Nej. 3 fucking miles, bro. Det er det mest lorte script, jeg nogensinde har set, mand. Fuck er det her, der foregår, mand? Det lød godt, det der Åh. Søger du en skærm, hvor du kan chill, så den skal spille gode. Ja, perfekt, mand. Drop en derude. Det er godt, drop. Okay, bare kom. Nej, det gik ikke, det gik ikke. Hun er nær. Hun er nær. Hold du kæft, mand. Hvis du vil tale dine penge langsomt, så er det kommer morgen. Ja, det er det. Ja, det er godt sagt. Det går ikke så hurtigt herinde. Jeg kan ikke engang komme ud af det. Jeg lover at nyde dem, ikke? Jeg har 12 bonusser tilbage. Skørt. Starter med at åbne en. Laver et hit. Kan jeg godt lide. Vi åbner på 0x. Fedt. Ja, det spiller os. Det er frækt. Okay, få lidt hits her, eller hvad? How you want me to reset something that doesn't work, brother? Okay, så er det nu. Kom nu lidt, mand. Og så langgren. Metalt? Nå, okay. Slap af med at kalde mig et gurk, mand. Slap af. Kan man få en reap i den her? Det vidste jeg ikke. Okay, hvor er den? Fuck! Fuck, man. Ved du, hvor langsomt det er? Ja, den der vil bare være 10 lige, det er bare godt. Vi vil bare gerne, ja, altså symboler faktisk lige meget, vil bare gerne have det hitter. Det expander, you know? Så du vil bare gerne have mange af de der. Ah. Så hvis vi
du får sådan 4-5 lines af dem, så er det crazy. Så den her, så på 5 ways, den står ways, så er det huge. Har vi en god dag, det har I, det har jeg. Lige indtil jeg rammer come on. Tak, du spørger. Ja, jeg spiller på Campobet og Bettina. Nej, kun Campobet faktisk. Se, hvis der... Altså, hvis du ramte den her også, mand. Den her, så har det været huge. Ja, den er jo bare... Okay, det er altså godt. Hvor der kommer full line. Ja, hvis der var 10 der, så er det huge. Ja. Fuck. Jeg tror det første var godt. Jeg forstår den ikke helt. Nej, jeg gør det heller ikke. Vi mangler last. Ja. Det er bare kigge alle steder hen, de der høje. Det er stemme. Nej, det kender mig. Bare kig. Kommer fodsvind og giver os noget fucking lock. Skrål op her, bare kig skrål op. Nej! Den rammer jo ikke noget. Ja. Ej, den kigger nedad, den er bare dum jo. Hvad fuck? Jeg ved ikke, hvad den gør, den gør ting. Okay. Ja, fodsving, Jesper. Kom på de der øjne. Ej. Så dør den. Men hvad er det der? Okay. Hvor, hvis den har ramt 10x? Ja, det har været frækt. Ligesom min kanal hedder Fødesvins ejer, fordi jeg ejer hende her. Fødesvin. Hvad tager vi, Niklas? Du vælger. Okay, grøn alle dage. Alaska green. Alaska line green. Let's go. Det er alt for cute. Yeah. Hvad så mere du? For sent, mate. Du på telefonen. Du delay. Okay. 15 expo. Fuck, man. Hej. Det er den kat, der løber mest luksus til nu. Ja, det tror jeg, du er ret i. Hvorfor er der ikke noget på det der? Så kommer der næste år. Der kommer fuld drager her med løber ordentligt. Hvor? Så når du kalder på den, så er det bare fødsvin. Ja, så råber jeg bare fødsvin. Fødsvin. Jeg glemte, at vi ikke skulle lave back to back. Så kan den ikke. Crazy. En Mega Waste på 2 i starten. Super noget. Alt ved, ja bro, det er det. Det er det. Lørdag, kom her fra familien af, været biograf og sådan noget. Det var hygge. Katte kan bare noget, det kan de ikke. De selvstændige dyr, det skal ikke lukke. Jeg forstår også, at dem der godt kan lide hunde. Hvad har du set? Jeg har set Gladiator. Gladiator 2. Og jeg har set den 2 gange, så det er perfekt. Fordi det var 2'eren. Etteren har du kun set 1 gang. Etteren har jeg slet ikke set. Etteren er den ikke fra 1970 eller sådan noget, ikke der? Eller gammel, ikke? Det er ikke. Nu er det. Er det ikke det? Er det fra 2000? Ja, det troede jeg. Ærligt, jeg troede den var. Hvad siger du? Jeg troede den var så old faktisk. Men hvad skal jeg sige, Mio? What you want me to say? 50-50. Hvad så, Kapper? Bedre. Way bedre end Star Wars. Ja, så Ringenes Herre? Ja. God film. Og Harry Potter, også ren hygge. Ja, den er mere på.
Hamionpil, ikke? Det får ikke noget. Bort, hvor det er ærgerligt, vi begynder 3x. Okay, bum, mand, hvad så? Ærgerligt, vi begynder 3x. Det er ikke så godt, der er X gemmer sig for evigt, mand. Ja, vi vil gerne have X. Kom nu, noget X. Kommer her. Nej, hit en af gangen. Skal jeg ramme? Nej, der har jeg ikke mit, der ikke. Okay, de der rammer også, men vi har kun 3 X på. Er det normalt rammer? Ja, kan vi få noget fucking X? Kom nu lidt, mand. Seriøst, du dør her, gør ikke? Nej, Jeg elsker den ikke. Giv os nu fucking noget X, din fucking ged. Vi har 3 X på lortet, mand. Det er jo skandaløst, det her. Det er en tumble, det der. Ja. Hvad sker der, mand? En god tumble med lort X. Kom bare med det der. Ja, det er godt tænkt. Bro, hvor er det sygt. Giv os nu nogle X. Det er vildt bare tumble, og så kaster en monster. Jamen, hit en af gangen for helvede. Okay. Bro, jeg har jo råbt og skrevet, hvis vi ikke kun havde 3x på lortet. Men hvad foregår der? Ja, det er ret. Okay, ja. Så dør den. Det er snart unbandet, det er ikke bandet på, vi er restricted. Vi er restricted. Nu kan vi skære de grønne her. Jeg ved det ikke, jeg har ingen idé. Casino Dad er lige blevet det. Ja, ærgerligt. Vi hører den bagefter. Vi hører den bagefter. Starter med 2x. Okay, crazy shit. Hvad så real? Hvad så real? Den lige på nummer 19. Der er mere held på nummer 19. Lyd på nummer 19. Kom. Okay. Ja, tak. Ej, så skal han også være der jo. Okay, vi tager 3x. Lortebord der, okay. Den dør her, gør det ikke der? Okay, teamglas. Ej, det er fucking cool. Men hvor var der? Der er... Hvorfor kun 2x hele tiden, mand? Bare ring. Nej. Det er max på mental det går. Jeg får nok ikke tjekket lige nu, men kig på den på Discord, boys. Max på mental. Må du godt droppe det der hele tiden, mand. Bro, 2x script. Det er så skoft. Cool. Det er virkelig blevet scam, hva'? Hit. Okay, hvad så nu? Ikke noget. Jeg ved ikke engang, det er det dårligste skam, jeg ser. Fuck, man. Vi kan godt nå at ramme 5 lapper. Det må sgu ikke være... Jeg tror ikke, det er min type, det der. Det er ikke lige mig. Ikke lige det, der var jeg hørt der. Nej, det er ikke Wheelspin, bro. Det er ikke Wheelspin. Så balance skal vi være sådan her. Kom bare... Kommer nogle ekstra? Det har vi altid haft det med. Vi har altid haft det med Godmorgen, bro. Vi skal bare fuld line med den der bamme. Det var ikke fordi vi er heldige i dag, vel? Det Vi har brug for lidt hype, ikke? Der er minus hype. Det er pænt nu, gør det ikke det? Hvad pænt ikke mere? Fuck. Og du skavet. Jeg tror faktisk, det var på 100 kroner, det der. Damn. Jeg tror faktisk, det var på 100 kroner.
Ja. Ikke for sjov. Fedes. Stor. Det er derfor, du har fået de der store overarm. Ja, det er fordi jeg bærer på hende her. Ja. Det er fordi jeg bærer på fødselen. Der var på et tidspunkt, hvor jeg kunne holde den i en hånd. Det kan jeg ikke mere på en skyt, den er blevet alt for stor. Hvor gammel er fødselsvin? 28. Nogle hits og en regnbue. Ej, det er fuck! Høj. Nej, hvorfor hitter den ikke herover? Nu... Tak. Øj! X på den her henne. Nej! Hvor det ærgerligt, bro, mand! Det har været lugt. Fuck, det skulle have været det andet, mand. Ja. Så faktisk, så der var 1000 kroner. Det var top. Hit. Forget. Okay, den blev fed. Hvad sker der? Dum nogle mønter. Den kollekter der alligevel. Shit. Faktisk udmærket. Ja, det er okay. Det er rigtig fint, det der. Jeg savner... Vi skal lave en eftersøgning. Vi skal have en eftersøgning i gang. Ja, det skal vi, bro. Anders Hemmingsen. Ja, Anders Hemmingsen. Max Motor. Hvor Max Motor inde? Han skal ikke hjælpe os. Hvad betyder det der? Jeg ved det ikke. Jamen det er godt eller dårligt, jeg ved det ikke. Hvad betyder det der, gutter? Super. Hvad skal jeg gøre? Gamble igen? Nej, vi skal bruge den, mand. Kan vi miste den? Kan vi miste superen, boys? Hvad for noget igen? Det der var dumt, det der. Altså, boys, mand. Kom, kan vi lige op der, eller hvad? Ja. Max win! Fuck, der var Max win, bro! Hvor blev hit, mand? Bare 500 x. Der var Max win, mand! Vi skal bare have de der. Er det der klikker den, eller hvad? Nej, den klikker selv. Den lægger jo. Fuck, mand. Jeg vil gerne have sådan en slow-mo til sidst. 10x, mand. Fuck af, mand. Der kom 500 x. Fuck. Fuld skærm med de der 6. Sygt nok, vi fik super, og så var den bare super lort. Ja, den på. Vi har haft arbejde, bro. Været på arbejde. Jeg ved ikke om... Oh my god, en der, så der var Grande. Grande, mand. Grande. Godt klovnoksen. Og giver os 400, så der er til Wonderbuy. Okay, det får vi. You wanted buy. Det skal jeg Wonderbuy. Det var godt, hvis du der har tænkt med Wonderbuy, ikke? Kom du med, mand. Gør den noget. Fuck af med de der freeze pis. Gør noget sejt. Gør noget sejt. Det er ikke sejt. Den gør ikke en skid sejt, mand. Det er overhovedet ikke sejt, det der, mand. Det er slet ikke sejt, bro. Ved du tror, vi kan godt få... Lad du være. Hvad skal vi ind på?